en kunde på en måned. Det er mit første mål ved at bygge min designbusiness fra bunden af. Så jeg gjorde det sådan rimelig simpelt for mig selv. Jeg har taget mit månedlige mål, og så har jeg brækket ned til ugenlige og daglige målsætninger. Så i dag er dag 2, og jeg har faktisk besluttet mig for, at i stedet for at bruge en masse tid på hjemmesiden og få det hele til at spille, at jeg bare vil gå all in på salg. Og i forhold til sådan strategien, der tænker jeg at gøre det fuldstændig anderledes, end hvad alle andre gør. Så de fleste cold caller og sender mails og alle de her ting her. Men der tænker jeg, at jeg prøver sådan at skille mig lidt ud. Også fordi, når jeg arbejder med grafisk design, så hvorfor ikke lave noget visuelt til virksomheder. Så min plan er lidt at lave nogle sådan fysiske postkort med et før og efter, hvor jeg så går ind og finder noget på de leads, jeg har, som godt kunne blive forbedret. Lad os sige, at det for eksempel er en annonce, de har, som ikke er specielt god. Så går jeg ind og forbedrer den, så den bliver meget bedre, og så sætter den op på sådan et fysisk kort. Måske et postkort, jeg har ikke helt fundet ud af, hvad det skal være endnu, hvor de så kan se sådan før og efter, og sådan virkelig se værdien i det. Og så på bagsiden vil jeg så skrive en lille hilsen til dem, og hvor de så kan kontakte mig også. Så jeg tænker også at tage fysisk ind til de steder, der ligger tæt på mig, og ellers bare sende resten af de her kort. Men det er i hvert fald lidt sådan, jeg har tænkt, at strategien skal være. Så i dag har jeg egentlig bare gået med at finde de her leads her, og finde de virksomheder, som i forvejen ikke har det bedste design, og som jeg så kan redesigne og lave noget meget federe. Så ja, følg med i morgen.